Bo, er det en god dag? Det er fandme en fed dag. Det skal I sige med tak for. Er der noget, du savner? Er det noget, jeg savner, så er det pigeren. Jeg savner fandme pigeren. Min skattermus, Bettina og mine små tøser. Dem savner man altid. Det er godt. Ja. Tak for det. En søndag midt i våren drog soldaten ud. Han rejste med sorg fra sin unge brud. Han måtte afsted på deres bryllupsdag for at tjene sin konge, sit land og sit flag. Åh, Marie, jeg vil hjem til dig. Åh, Marie, jeg vil hjem til dig. Jeg savner det her ved Messia. Åh, Marie, jeg vil hjem. Marie sidder hjemme og venter på brev. Det kommer, og hun læser de ord, han skrev. Det er svært for mig at være i majestætens tøj. Det er trælsomt og bedrøveligt og noget kedeligt møg. Åh, Marie, jeg vil hjem til dig. Åh, Marie, jeg vil hjem til dig. Jeg savner dig her ved Messia. Åh, Marie, jeg vil hjem. Han længes hjem igen til den gamle gård. I tjenesten sker der mad, som han ikke forstår. Til alt, hvad han har lyst til, får han ikke lov. Han længes hjem til marken og den blanke plov. Åh, Marie, jeg vil hjem til dig. Åh, Marie, jeg vil hjem til dig. Jeg savner dig her ved Messia. Ja, kan du sige noget godt til Bettina-musen nu? Bettina, jeg tænker kun på dig.